Om høns er dumme, det er jo et godt spørgsmål. Men jeg har bedt Esther om at få lov at låne en af hønsene, fordi jeg godt vil demonstrere en lidt sjov egenskab ved høns, som vi ikke rigtig kender. Jo, fra fugle kender vi det, men prøv lige en gang at se, hvordan hans hoved er fuldstændig stabilt i alle tre akser. Prøv at dreje ham. Prøv at dreje kroppen også. Op sin egen akse. Det er fint det der. Det er fantastisk. Det der, det kan rigtig mange fugle, men om høns er dumme, det ved jeg ikke, men det der, det er de i hvert fald ikke dumme til. Og hvad i alverden har høns så at gøre med billedstabilisering, som denne her video egentlig handler om? Ja, det har det at gøre med det, at den måde hønen her bevæger sit hoved på, eller rettere holder hovedet stille på i forhold til kroppen, er stort set samme metode, som man bruger i mobiltelefoner og i andet udstyr. Og jeg skal vise noget helt fantastisk udstyr til en mobiltelefon. Og det skal vi lige have lidt teknisk forklaring på først. Det jeg vil vise, det er en mobiltelefon gimbal. Så den kommer her. Det denne her video i virkeligheden handler om, det er ikke høns og hvordan hønses hoveder bevæger sig, men teknikken bagved. Og egentlig ikke så meget, hvad der foregår inde i hønen, men mere hvordan man har udnyttet den teknik gennem tiderne og faktisk nu i dag kan købe sådan en stabilisering her til et mobiltelefonkamera for omkring 1100-1200 kroner. Jeg har sat mig for at vise, hvordan sådan en her virker, og hvad der er inde i den. Jeg vil ikke skille den ad, men jeg vil vise, hvad der er af komponenter inde i, fordi faktisk er det, der foregår inde i sådan en forholdsvis simpel komponent, som denne her mobiltelefon gimbal, dybt teknisk avanceret, og lad os lige kigge på, hvad det egentlig består af. Altså det hedder en treakset gimbal, det her. Og treakset, det er fordi, den ene akse, det er håndtagets bevægelse her, der kan kompenseres ud. Det andet, det er den Y-aksen. Og det sidste, det er telefonens rotation om sig selv, Z-aksen. Så det er en treakslet gimbal, som altså kan fjerne enhver rystelse, enhver bevægelse fra hånden til telefonen. Så kameraet låses fuldstændig fast i en bestemt position. Jeg må altså sige, at det her det er jo i virkeligheden den ultimative selfie-stik om noget. Men den er dybt avanceret, fordi et er selvfølgelig logikken i, at der skal 3 motorer til at gøre det her. De motorer, det er jo selvfølgelig i hønsenes hoveder, det er jo musklerne i halsen, og styringen af det, det er hjernen. Og hjernen i sådan en her er faktisk et accelerometer, og det skal vi lige kigge lidt på, hvad det består af. Fordi det består faktisk i dag nærmest i moderne sammenhæng her af hardware. Det er faktisk ikke en chip, eller det vil sige, det er sådan, man kalder det en mikromaskine. Det er lavet på silicium, det er en siliciumchip, men det er et accelerometer, der er baseret på, at der på midten her ligger et stykke silicium, der er syret væk fra resten af siliciumoverfladen. Denne her klods, denne her bevægelige masse, den sidder på nogle stag ned i siliciummen. Selve klodsen er også lavet af silicium, og ovenpå ligger der et mønster af metal. Det betyder, at hvis denne her bevæger sig i denne her retning, så vil denne her masse blive påvirket af tyngdekraften eller af accelerationen, og dermed vil den flytte sig. Og når den flytter sig, så vil de små fingre, der stikker ind imellem de andre fingre her, flytte sig og ændre kapaciteten, den elektriske kapacitet, mellem den bevægelige og den ikke bevægelige del. Og hvis man sætter et forholdsvis simpelt målesystem på her, og måler konstant på kapaciteten, så kan man altså få et mål for, hvor kraftig en acceleration denne her mikromaskine her har været udsat for. Jeg har et andet billede, der viser lidt mere specifikt, hvad der foregår nede imellem de her fingre. Her kan man se, det her det er stadigvæk silicium, der er lagt et ganske tyndt lag metal ovenpå. Det her er den statiske del, det her er den bevægelige del,
Og jeg er ikke helt sikker på andet end, at denne her måske bevæger sig denne her vej, hvor man altså stikker stængerne ind imellem hinanden, frem for at flytte dem horisontalt i forhold til hinanden. De her stag, som er syret ned i silicium, kan man se her. Det her er en eksperimental udgave, hvor de står i rundkreds. Det ligner sådan noget Stonehenge-agtigt noget. Men i de rigtige accelerometre, der sidder de her stag altså rundt her. Og fleksibiliteten i silicium er altså tilstrækkelig til, at det her bevæger sig en lille smule, når det er udsat for tyngdekraft. Det er bitte småt. Jeg har et billede af det her. Det her er et accelerometer fra en mobiltelefon. Og det, der ligger henover det er et menneskehår. Så vi er altså nede i noget, der er i størrelsesorden 10-15 meter. Og noget, der er 10 milliontedel meter, vejer ikke ret meget. Og dermed er det altså også ganske små. Vi er nede i nanometerbevægelser, men det kan altså måles. Det, der så er kunsten, det er at komme fra målingen af accelerationen over til bevægelse af motorerne. Fordi et er, at jeg kan måle, at accelerationen i en bestemt retning var af en vis styrke. Jeg skal jo have omregnet det til, hvordan motorerne i denne her skal bevæge sig. Og det er ikke helt simpelt, fordi acceleration, for eksempel når jeg drejer her, bare den bevægelse her, den består altså af noget, der accelererer op. Så er der en konstant bevægelse, og så der, hvor jeg stopper, decelererer den, eller har den modsat rettighed. Så det accelerometeret måler, det er acceleration, ingenting og deceleration. Det skal altså blive til, at denne her motor, der skal dreje her, den finder ud af, at når den accelererer med denne her styrke, så begynder der en bevægelse i denne her retning, så skal jeg dreje i denne her, i den der retning, for at kompensere for det. Og i det øjeblik, der kommer en acceleration modsatte vej, så stopper den. De beregninger her laver den processor, der sidder herinde, 200 gange i sekundet for alle tre retninger. Og det er altså tilstrækkeligt til, at uanset hvor vildt jeg bevæger arme og ben, men i hvert fald uanset hvor kraftigt jeg bevæger denne her, så kan jeg ikke bringe den ud af fatning. Den vil altid vende tilbage til sin position. Jeg kan godt, hvis jeg kaster med den, eller hvis jeg taber den, så vil jeg formodentlig komme uden for det måleområde, hvor det her accelerometer vil fungere. Faktisk kan de her accelerometer blive ødelagt ved at overskride deres maksimale grænse. Men de grænser ligger altså langt højere end noget, man kan gøre per håndkraft. Nå, hvordan bruger man den så? Jeg skal nok gå udenfor og lege med den senere, så man kan se det i den virkelige verden. Men den består jo simpelthen bare af sådan en klips her, som klipser telefonen fast. Det er ganske simpelt. Og man kan også se, her er der sådan at den ligger an mod sådan en gummiflade her. Så nu sidder telefonen rigtig godt fast. Den falder i hvert fald ikke ud, når jeg begynder at jonglere rundt med den. Og så tænder man sådan set apparatet her. Og så, jeg kan godt prøve, sådan her, nu er det tændt, og nu er telefonen i fuldstændig balance. Denne her enhed her, den er lavet sådan, at den som standard ikke kompenserer for drejninger i x-aksen her. Det kan man slå fra, det gør man med den knap her. Så nu holder telefonen så også stille, selvom jeg drejer håndtaget. Men lad os gå udenfor på marken og lege lidt med den. Her fra siden, der kan man se de tre akser også her. Aksen hernede omkring håndtaget. Nu er telefonen i follow mode, det vil sige, nu drejer telefonen med rundt, når jeg drejer håndtaget. Det kan man slå fra, og det vil jeg så gøre her, så man kan se præcis, hvor nøjagtigt den er. Så nu drejer telefonen ikke med håndtaget, men er fuldstændig stabil i alle retninger. Der er ikke noget bevægelse. Telefonen er simpelthen låst fast. Der er 200 opdateringer i sekundet her, og det hele er i hvert fald mindst lige så stabilt som hønen, vi så før. Jeg skal lige vise en ting her. Nu drejer jeg lige fronten over mod her. Her er der et lille joystick, og med den der kan man faktisk dreje telefonen. Prøv at lægge mærke til. Den drejer, den panorerer lige så stille og roligt rundt. Sådan her. Og den kan faktisk også vippe, tilte kameraet. I kan se, nu vipper kameraet nedad.
Og hvis jeg trykker nedad her, så vipper det opad. Så hvis man monterer denne her på et stativ, der er stativgevind her i bunden, og stiller den på et stativ, så kan man faktisk panorere, enten ved at man bruger denne her, eller ved at man anskaffer sig en Bluetooth fjernbetjening her, som har den samme joystick. Jeg kan godt prøve lige at tænde den. I løbet af et par sekunder, så parer den Bluetooth med denne her, og så kan vi se her, det virker jo fint. Telefonen følger fint med rundt, og kan også tilte op og ned. Og for at det skal være lyv, så er den video-app, der følger med til telefonen sammen med gimbalen her, indrettet, så den også reagerer Bluetooth-mæssigt på de knapper, der er her, så man kan starte og stoppe optagelsen, og man kan lave forskellige andre zoom og forskellige andre funktioner.